nyhederne. I dag er vulkanen El Chichón i det nordvestlige Mexico gået i udbrud. Denne katastrofe er en af de største i nyere mexicansk historie, og vulkanen har ødelagt alt inden for en afstand på 8 km og dræbt omkring 2.000 mennesker. Desuden lå vulkanudbruddet på 5 på VI-skalaen, og vulkanen har skabt et 300 meter dybt krater med en diameter på 1 km. Vulkanen ligger ved en destruktiv pladegrænse, som består af en ocean og en kontinentalplade, og desuden er El Chichón en keglevulkan. Så vil jeg gerne byde velkommen til vores ekspert på vulkanområdet, Henning Andersen. Og Henning Andersen, hvordan opstår en keglevulkan? Jamen, en keglevulkan opstår, når der sker en subduktion, og den nedsunkne plade er omkring 150 km under jordens kappe. Og hvad er så kendetegnende ved keglevulkaner? Kendetegnende ved keglevulkaner er, at de er opbygget af henholdsvis lag bestående af aske og lag af lava. Keglevulkaner går ikke særlig ofte i udbrud, men modsat eksempelvis spaltevulkaner. Men udbruddene her kan være mere eksplosive. Det skyldes som regel den sejtflydende og gasrige lava. Det fortæller os også, at lavaen har en høj viskositet. Keglevulkanen er farligst, da magmatemperaturen kun er omkring de 500 grader, og jo koldere magmaen er, desto mere eksplosiv er vulkanen. Derfor kom det også som en stor overraskelse, at El Chichón gik i udbrud, også da den ligger i et skovrigt område, og ingen nærmest vidste, at den eksisterede. Hvorfor er vulkanen så gået i udbrud? Vulkanen vil gå i udbrud, når trykket af magmakammeret bliver for stort, og det vil presse magmaen op og skabe et udbrud. Og hvad gør sådan et vulkanudbrud med så stort et omfang ved jordens klima? Vulkanudbrud har stor effekt på jordens klima, da det udleder så meget CO2 ud i atmosfæren. Desuden udleder det også en stor mængde af svovl. Er der så fare for, at vulkanen går i udbrud igen? Vulkanen er stadig aktiv, og derfor er der stadig risiko for, at vulkanen kan gå i udbrud. Tusind tak, Henrik Andersen. Så tak.